Hej og velkommen til årets nytårstale 2015. Klar. Okay, året startede med, at vi gik i 8. klasse. Det var vores anden halvdel af 8. klasse skoleår. Og vi var sådan ret mange elever. Vi var 3-24 elever, var vi ikke det? Jo, ja, 3-24 elever. Så vi fortsatte bare, hvor vi sådan altid havde været rigtig, ja. Så kom vi til april. Der skulle man få Rikke til London. Ja. Det var en mega fed tur. Ja, det var det. Vi så Big Ben, og så vi Oxford Street, eller det var vi inde og shoppe på, ikke? Og så var vi også henne på London Nationalmuseum. Men altså, der så vi ikke så meget, fordi at, altså, der var god internetforbindelse der, fordi at henne på vores hotel, der var virkelig dårlig internetforbindelse. Ja, det var faktisk umuligt at gå på internet. Og der var vi så i sådan 4 timer, tror jeg, hvor vi sad henne på sådan en cafeteria og fik lidt mad og sådan så hyggede lidt. Det var mega hyggeligt, ja. Og så var vi også oppe i London, ja. Så det var gode oplevelser. Så blev det sommerferie, og det var ret dejligt, synes vi, med en pause fra skole og lektier og så videre. Og sommerferien, den budte jo på mange forskellige ting. Vi var på ferie, Mariana. Ikke sammen, men hver for sig, hvor vi oplevede forskellige ting og lande og så videre. Og det var ellers meget sjovt. Og så hyggede vi os. Vi var også meget sammen i sommerferien. Ja. Så da sommerferien den sluttede, der skulle vi til at starte i 9. klasse. Og det var rigtig spændende. Der skulle vi til at tænke på eksamener og så i 9. klasse, der var vi jo så kun 16 tilbage, da vi startede. Og det var virkelig lidt forhold til, vi var vant til at være rigtig mange. Men det er fordi folk, så er de taget på efterskole, og så er de flyttet skole og sådan noget. Så. Vi var jo en uge på. Og så efter den uge, ja, så skulle vi jo så bare videre til almindelige uger igen. Og så kom vi jo til terminsprøvene, som bød på lidt forskelligt. Det var rigtig hårdt, men karaktererne, det var dem, skal jeg bare sige. Eksempel gymnasiel uddannelse eller erhvervsuddannelse. Ja. Og så efter en hård omgang med terminsprøver, så var det tid til projektuge. Altså et par uger efter terminsprøver. Vi havde haft almindelig undervisning imellem. Og der kæmpede vi med at opnå det her gode resultat her, som vi skulle fremlægge. Ja. Og ja, jeg synes faktisk, det gik godt, og det var gode karakterer og så videre. Og emnet, det var verden omkring os, og vi havde så underemnet lokalsamfundet, hvor vi skulle lave noget innovativt, som vores lokalsamfund kunne bruge. Og så kom vi til juleferien efter en hård omgang med terminsprøver og projektuge og alt det der. Og det synes vi også var rigtig velfortjent. Så tak for det. Så året har budt på mange ting og mange gode og knap så gode ting og så videre. Og bereder vi os jo også hele tiden til eksamen, som kommer her til sommer i år 2016. Altså vi ser frem til et rigtig godt 2016. Og når vi ser frem til at gennemføre vores eksamen og komme og færdiggøre folkeskole, og så komme videre med komme tættere på en uddannelse. Og vi skal til at vælge, hvad der vi skal. Ja, og altså efter folkeskolen. Det betyder meget for os, eller vi er rigtig glade for at leve i et samfund, hvor vi har så mange muligheder, som vi har. Altså man kan komme på sådan lige det, der passer til en, synes vi. Ja. Og det bliver en kæmpe omvæltning efter sommerferien, hvor den klasse, hvor vi har gået 10 år i, den kommer vi ikke til at gå i mere. Altså, dem som man bare var sammen med i 10 år hver dag næsten, ikke? Nu skal man til at møde nogle nye mennesker, og det er nok ikke særlig mange, man kender. Og det bliver også rigtig hårdt, sådan psykisk og fysisk, tror jeg. Og det bliver også rigtig hårdt psykisk, med alle de nye mennesker og ansigter og sådan noget. Men selvfølgelig håber vi på, at det bliver... Dermed ikke sagt, det er dårligt, det vi skal. Det bliver selvfølgelig rigtig... Ja, det bliver spændende, og vi glæder os da. Ja, det kan vi. Kom, ja. Så, og vi har rigtig mange gode minder i bagagen herfra. Ja. Det har vi. Og så vil vi gerne takke nogle personer her til sidst, som har gjort en forskel, eller har en stor betydning her i 2015. Ja, og den første vi gerne vil takke, det er Mads Kondal. Ja. Ham vil vi simpelthen gerne takke, fordi at han får altid et smil på læben, når man ser ham. Og vi skal måske fortælle, at Mads han er en dreng, vi mødte på London-turen. Vi boede faktisk på værelsen med ham. Ja. Og han er så sjov. Ja, det er han altså. Men selv hvis man har en dårlig dag, ikke, så skal man bare lige være sammen med ham, ikke? Man kommer altid til at grine, ja, så det vil jeg bare gerne sige tak for, Mads.
Og så vil vi gerne takke Janni Weismann, fordi at hun var så flink at komme tilbage her til 9. klasse. Det er vi rigtig glade for. Så vil vi gerne takke vores familie for altid at være der. Ja. Og så vil vi gerne takke vores venner for altid lige at gøre skoledagen lidt sjovere. Og så vil vi gerne takke Lars Lykke for at give os en god inspiration til den her nytårstale her. Altså den blev godt nok overhovedet ikke ligesom hans, men... Ej, jeg synes det var klart meget eller hans, men... Man skulle heller ikke gøre det samme som andre. Nej, det skal man ikke. Og uden ham, der var den her altså ikke lavet. Det var den ikke. Nej. Så tak, Lars. Ja. Så vil vi gerne takke Kirsten Henning for altid at give... sige, at vi ser godt ud, og med nogle søde komplimenter, når man kommer gående hen ad gangen. Ja, det er vi rigtig glade for. Tak, Kirsten. Og så vil vi til sidst gerne slutte af med at takke Janus for altid at snakke højt, så alle kan høre det. Tak, Janus. Tak. Godt nytår!